Andrea Partners, vi fejrer jer i dag. Har jeg noget klart og hyldet, det er noget vi vil have. I har hjulpet os med biler, i solskin og i regn. Tak for jeres dedikation, det skal fejres med en leg. Vi har altid været der, når vi havde brug for jer. Med et smil og en hjælpende hånd i vores trafiksikkerhed. Fra motorer til dæk, I har altid haft det klart. Tak for 25 år, I er virkelig noget særligt. Så her til Autopartners til 25 år. Vi løfter vores plads og siger tak, det er klar. Til mange flere år med service og med smil. Tak for alt, kære Autopartners, I gør vores liv til leg. Fra den første olieskift til den sidste bilreparation, I har altid været der, stor passion. Så her til jer, Autopartners, for den særlige